Nu? Fedt. Velkommen til. Jeg har blevet nomineret af Stam Møller Mikkel. Så jeg skal spille et stykke musik. Og der er jeg selvfølgelig handicappet af, at jeg ikke kan spille på noget. Og så derudover også, at jeg ikke har noget instrument. Men jeg har jo gået frisk til sagen. Og har jo som den patriot, jeg har valgt, at vi skal overveje længe, at det skulle være kong Christian stod ved højen mast. Men det er blevet, der er et yndigt land, som jeg nu vil opføre for jer på Sure. Og jeg tror bare, vi starter. Der er et yndigt land, består med brede bølge, nær salte kyster, strand, salte kyster, strand. Vort gamle Danmark skal bestå, så længe bølgen fejler sin top i bølgens blå. Sin top i bølgens blå. Ja, og så vil jeg da godt have lov til at nominere Daniel Lundgaard og Per Kæmpe og Simon Valsted var den sidste. Fandme ja. Til at spille et lille stykke musik for os. Ellers så skal man give en kasse fuld af musik tilbage, tror jeg det er. Jeg har ikke helt forstået udfordringen. Men farvel.